Jeg ved det hele. Det? Ja. Familie. Børn. Karriere. Det hele. Det smager mega godt. Vi skal da have vores egen restaurant. Du skal da have din egen stjerne. Du snakker alt så meget om mad, far. Det er også mit arbejde. Du er ikke på arbejde. Skål. For vores nye restaurant. Skål. For mærke. Og for vores fælles drøm. Jeg giver dig 6 måneder, før jeg bringer ud af huset. Torben, ærligt. Jamen, jeg siger, at der er nogen, der skal forberede dem på det. Karsten, vi kan ikke bare stå her. Det er hele vores liv, det handler om. Ja, det ved jeg sgu da godt for fanden. Tænker på børnene, du da? Tænker du på børnene? Vi kan ikke få det hele på én gang. Hvad fanden er du snakker om vi? Der er sgu da ikke noget vi. Vi? Det eneste, der betyder noget, det er, hvad der er på den fucking tallerken.